Hey dudes, det er Kumgini, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Roller Coaster Tycoon World, hvor vi er i gang med det her scenario Evergreen Point, hvor vores mission er, lige nu i hvert fald, at få en måned, hvor vi tjener mindst $9,000. Og det er lidt svært i en park, hvor vi har 1200 gæster, som alle er centreret herover. Alle gæsterne herover, og der render de rundt, de kører bamser, de går rundt og kigger på ting, og de prøver sig så gør også de her ting her. Lige så snart vi kommer herover, så er det tomt. Den der mekanikeren. Der er ikke nogen, der går herover overhovedet. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke lige gennemskue for. Til de når hertil. Hertil, og så simpelthen bare ikke længere. Ja, vi fandt ud af i slutningen af sidste afsnit, at den her rutsjebane er en stykker. Den er i stykker. Jeg tænker måske, hvis vi kan fikse denne her, så kan det være, vi kan lokke lidt folk over. Fordi jeg ved ikke lige, hvordan vi lokker folk over som sådan. Andet end jeg forestiller mig måske, at det er bare et spørgsmål om, at vi bygger nogle ting, folk gerne vil prøve. Er der nogen, der prøver den her overhovedet? Vi har bygget den her super seje forlystelse, og den kører bare med kæmpe dundrende underskud. Hvordan får vi folk her? Er der et eller andet sted? Er der skilt eller sådan noget, hvor der står ingen adgang? Eller hvad fanden sker der? Og det er en fed ballon, det der. Der er nogle ting ved det her spil, hvor jeg tænker, det er fandme godt. Det ser godt ud. For eksempel den der ballon. Det er mega fedt. Man kan få sådan nogle mega sjove balloner. Men sådan overall, så føler jeg ikke rigtigt, at spillet det fanger mig sådan. Ikke på samme måde, som både Parkitect og Planet Coaster gjorde i hvert fald. Det kan være, det ender sig. Vi finder ud af det. Den her, de får lidt mere for penge nu. Vi satte den her op til 2 runder. Men hvordan? Customer satisfaction 98%. 98%! Så sætter vi. Der kan vi godt tåle at sætte prisen op. Er det her? Det her. $7,5, så det kan eddermame godt tåles. Det er umiddelbart måden, vi kommer til at tjene penge på. Det er, at vi bare sætter prisen op på ting. Men vi skal reparere den her. Og jeg har ikke prøvet, hvordan vi laver de her flyttelser. Test results and stats. Hvordan editer vi den? We need to edit. Speed. Okay. Edit. Se. Edit. Hallo. Spil. Test. Open. Peep thoughts. Music. No. Reliability. No. Der. Edit coaster. Okay. Grease the tracks. Okay, fedt. Men vi fandt ud af, at den kommer ned her, så kan den ikke komme op af her. Den her bak er umiddelbart for stejl. I Planet Coaster, der kan man tage og klikke på et segment, og så ja, lige præcis, man kan gøre sådan en anden faktisk. Endnu er det okay. What the? Hvis vi vil gerne have den. Hallo? Vi vil gerne have den ned. Hvordan kan vi det? Wow. Overhovedet ikke det, jeg vil. Okay, vi vil gerne. Den skal ikke være så høj, den her. Det er lidt det, der er problemet. Enten skal den her være højere. Det er også en mulighed, selvfølgelig. Kan vi det? Lad os se, er der nogen. Er der et eller andet i årsager? Den er free. Nej. I vil have den højere spil. Det er ikke højere, det der. Så er shift nede. Nej. Kontrol nede. Så er det kameraet. Alt nede. Nej. Der sker ikke rigtig noget. Invalid location. Scroll. Nej. Spil, fortæl mig, hvad gør vi forkert? Turn by, autocomplete. Den er meget fed, den funktion. Det kan jeg rigtig godt lide. Men se, hvis hvorfor spil? Hvorfor er du sådan? Vi skal have gjort den her bakke mindre. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Hvorfor kan vi ikke bare det? Speed too fast. Vi vil have den gjort den mindre. Se, er der ikke en eller anden help mekanisme eller et eller andet? No. Tab. Hvad gør tab? Det sætter hasten op. Det var måske ikke helt det, vi ville. Det er helter skelter broke down. I don't care, man. Eller hold shift and adjust with mouse wheel. Okay. Det sker der absolut ingenting med. There we go. Sådan der. Vi har styr på det nu. Så vi sætter den her ned. Det er. Vi skal også have den her ned. Det er. Curve pitch speed too fast. Why? Det er. Okay. Sådan der. Sådan der. Jeg ved ikke, om det er nok, det her. Jeg frygter lidt, det ikke er. Men lad os prøve sådan.
Hvem bygger også en rutsjebane, der ikke virker, og så bare lader den stå? Altså, hallo? Det er dumt. Det er mega dumt. Skal vi prøve den nu? Prøv til... Kan vi teste den et eller andet sted her? Kan vi... Med. Autocomplete, den er auto... Den er completed, mand. Okay. Så bare gør sådan... Har vi så... Vi har ændret en mulighed nu, så vi siger test. Vi er klar til, at du tester den spil. Og vi skal... Skal vi med den? Det tror jeg nok, vi skal. Hvor er det, vi gør det henne? Der. Okay, vi er klar til, at du tester den spil. Hvorfor? Jeg trykker test. Hvorfor kører den ikke? Man skal trykke test to gange eller noget. Okay, fedt. Det er. Okay. Så vil vi se, om det lykkes os at fixe vores egen rutsjebane her. Vi kører ned der. Og bakken er i hvert fald blevet væsentlig, men... Åh, hvad er det for? Dyk, vi har lavet. Okay, det bliver spændende der. Det bliver spændende, at vi får fucking fuldstændig granater op her. Så herop slipper vi den. Så er vi klar. Whee! Okay, der er kun mig. Sådan der. Fuld fart fremad. Og så er spørgsmålet så, om vi kan komme op her. Ser umiddelbart fint ud. Nej, så close. Eller hvad? Lykkes det lige? Yeah, jeg tror vi har gjort det. Eller, den er ved lige om lidt. Det er jo ikke i mål endnu. Den skal så selv køre rimelig langt. Okay, der er ikke så meget fart på her. Den er faktisk ikke så spændende her. Den er faktisk overhovedet ikke sjov mere. Wee, verdens langsomste rutsjebane. Fedt. Okay, men jeg tror, vi fikser den. Ikke? Pass. There we go. Okay. Åben. Vi åbner den. $12. Og er det 12.000? Nå, jeg tror lige, at vi har brugt 12.000 også. Det har vi ikke. Det har vi ikke. Nu har vi åbnet den. Og intensity. Den er medium der. Intensity. High. Hvorfor? Nauseam. Safety. Den er meget... Den er ekstremt sikker. Ekstremt sikker. Det er det, vi vil have. Okay. Så skal vi mangle bare nogen, der rent faktisk vil prøve den. Den er åben nu. Lad os sige, de venter på... Half-full. Half-full venter vi på. Den er åben nu. Kom så, gæster. Kom så, der kommer en der. Han vil her gerne prøve den med. Nej, det vil han ikke. Hvorfor er han sur? Hvad er du sur over? Han er meget sulten. Dislikes American cuisine. Det er jeg ligeglad med. Okay. Hvad er det her for et sted egentlig? Det er toilet, det der. Han er sulten. Hvorfor går du så ikke hen og køber et eller andet spise? Du kan få kinesisk lige her. Der er ingen grund til at være så sur. Kæmpe idiot. Okay, spinning coaster. Der har været 0 gæster. 0 gæster indtil videre. Hvordan får vi folk herover? Hvor mange gæster har vi? Vi har 1600 gæster, og de stopper her. Her stopper de. Det går de bare ikke længere. Det kan jo være, at de bare skal have tid. Det er som om, der er sådan en usynlig mur her. Hvad? Why? Hypercoaster. Er det den her? Den er gået i stykker nu. Okay, den er gået i stykker. Alle sammen over, prøv den anden her. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvad problemet er. Der er sådan nogle synlige mure her. Gå til hende her. Hvor skal du hen? Dislikes American cuisine. Okay. Så går du hen. Så går du... Okay, så går du der. Og så går du bare tilbage igen. Hvorfor? Gå ikke. Hvorfor spil? Har vi fikset den nu, eller? Okay, nu vil han ned med mig op og skælde nogen ud ham der. Hvorfor vil han der? Hov. Eller? Der. Okay, folk ser ud til at være rent jævnt sultne. Hallo? Okay, kamera. Hold lige op med der. Folk ser ud til at være jævnt sultne, så det kan være, at vi skal fikse det på en eller anden måde. Er den i stykker, den her? Jeg tror kraftigt, den er i stykker. Wooden coaster is broken down. Okay, vi er nødt til at finde ud af noget personale nu, fordi det, alt går bare i stykker nu. Og shops and staff. Det er staff, park service, staff. What? Vi vil bare hyre nogle folk. Skal vi bygge en bygning til dem, eller? Ej, lad os lige se, om vi... Det må vi kunne gøre bedre. Mekaniker, staff, der. Kan vi hyre nogle flere her, måske? Employees. Free roam, waiting for assignment. Der er masser at lave. Alt er gået i stykker. Finance. Number employees.
5. Kan vi gøre det? Er der så 5 herinde nu, eller? Nej, så er der så 5 nu. Assign to patrol. Pick up. Fix nu de her ting, der er gået i stykker. De kæmpe fjols. Åh, hvor slår du? Jeg slår dig. Fix den. Fix den. What the crap? Er den ikke i stykker, den her? Det forstår jeg ikke. Hvorfor fikser han den ikke? Hallo, Mr. Jekyll. De sidder bare derinde og venter på, at du fikser den. Okay, det vil han ikke. Den er åbenbart ligeglad med. Okay, fedt. Er der nogen? Er der... Please, sig der nogen. Bare nogen, der gerne prøver den her. Ikke et øje. Hvor er den i øvrigt henne? Hvor er den henne? Nå, den kører der. Ikke se den. Okay, skal vi... Jeg forstår ikke det spil. Den er også broken down. Alle bryder ned nu. Vi har 1500 gæster i vores bæks her. Alle er sure. Alle er hernede. Ingen går rundt. Ingen går derover. Ingen går herover. Hvorfor gør de ikke det? Står det simpelthen? Ja, står der? Se, de må gerne. Her er der masser af plads. Masser af plads her. Og folk elsker den her. Lad os sætte prisen op, mand. Sådan der. Og den her er folk jævnt ligeglade med. Men lad os sætte prisen op alligevel. Sådan der. Vi skal tjene penge. Okay, hvis vi nu sætter... Folk vil gerne have noget mad, tydeligvis. Men... Der er jo mad hernede. Hvorfor går de ikke hernede? Du kan få mad der. Det koster $10. Er det der er problemet? Der er ingen... Der er ingen, der kommer hernede. Bruger de her ting? Jeg forstår det ikke. Har mine mekanikere fikset noget indtil videre? De er stadig ikke engang fikset den her. Og jeg har endda prøvet at flytte mekanikere derhen. Det var han også ligeglad med. Vi har hyret flere mekanikere. Det var de også ligeglad med. Der. Hvad er det der? Hvad er det der? Free roam. Free roam er fint. Waiting for assignment. Kan jeg give min assignment der? Hvis nu sætter dig herop. Det her det er ikke. Ikke godt for min indtjening. Kan jeg gøre noget med dig? Hvad er det, du laver? Jeg forstår det ikke! Hvad er det, du laver, mekaniker? Der er ting, der går i stykker, og du gør ingenting. Skal de have en anden fucking patrulje, eller et område, de går i, eller hvad? Øjeblik. Patrol areas. New patrol. Det er... Er det det, eller? Skal jeg forbinde den sådan der? Det virker sådan en mærkelig måde at lave patrulje på der. Det virker som en mærkelig måde at lave patrulje på. Men okay, nu kan jeg lave det her til en patrulje. Kommer man hen? Er det sådan, man gør det? Lad os det ikke være rigtigt, hva'? Max limit reached! Okay. Area 1 employees. Så går vi herop, tænker jeg. Og så... Focus view. Samler vi dig op og sætter i patruljeområdet her, ikke? Gør du så noget nu? Har du så set en, der gør bare et eller andet nu? Lad os prøve at se, hvad han gør. Han går sikkert bare tilbage til rummet. Jeg går amok snart. Free roam. Han har area 1 waiting for assignment. Oplæg. Skal jeg virkelig gøre et eller andet aktivt for at reparere det her, eller? Edit coaster. Jeg har absolut ingen mening der. Hvordan får jeg dem til at reparere den? I hope I don't lose my lunch. Ja. Reparere den. Der er kæmpe kø i år. Jeg ved ikke mere. Der er nogle ting ved det her spil, som jeg bare ikke forstår. Nu er der også en stor bjørn, som går op og underholder gæsterne. De har bare siddet her mega lang tid nu. Og de er stadigvæk glade. Hun får da ikke nogen, der reparerer den. Okay. Alright. Jamen, jeg er nødt til lige at google, hvad fuck det er, der sker her. Fordi jeg forstår det ikke. Be right back. Alright. Tilbage igen. Og tilsyneladende er der en bug, som gør, at mekanikere bare ikke reparerer noget stof. Og den har bare været der siden april, har jeg kunne læse om den. Så ja. Okay. Der var en, der foreslog, at man kunne samle coasteren op.
og så sætte den igen det samme sted. Det vil virke, men jeg ved ikke, hvordan man samler coasteren op. Men I kan godt se, at vi har 3 måneder tilbage i vores scenario, og der er ikke noget, der er ikke noget, der virker. Der er ikke noget, der virker. Alt går i stykker, og mekanikerne reparerer det ikke. Vores wooden coaster, er du blevet repareret? Den er faktisk blevet repareret. Så nu er det kun den her år. Den her år er stadig ikke blevet repareret. Så de reparerer noget til synlædende. Men ikke det hele. Jeg ved det ikke. Jeg kan købe den her. Se, satte vi den til at køre 2 ture? Det skal vi nok ikke gøre så. Nej, det er okay, det gør vi ikke. Alright. Hvor er den egentlig henne? Den er gået i stykker. Hvad sker der? Stop. Test. Hvad sker der? Der er ingen skid repareret den. Jeg ved det ikke. Jeg har på nemlig at Rollercoaster Tycoon World bliver en forholdsvis kort serie, hvis det her er måden det fungerer på, fordi det virker som om jeg spiller en anden early access alpha. Det er det jo sådan set også, ikke? Men stadigvæk, det virker bare uspilleligt. Kom, var det bare mig? Jeg forstår det ikke, der var mange af jer, der sagde, at det var mega fedt nemlig. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke kan få det til at synes, det er mega fedt. Nu prøver jeg lige at se, om det virker. Og hver gang jeg holder musen over, så markerer den hele banen. Og jeg vil bare gerne se den. Jeg vil bare gerne se den køre rundt. Hallo, hold op. Den der. Jeg er ikke helt med på, om den er i stykker, den, eller om den virker. Men folk vil gerne prøve den. Vi har kun 2 måneder tilbage. Det ser ikke just positivt ud. Den holdt jo bare der. Helt tom. Okay, nu kører den. Okay, indtil videre ser det ud til, at det virker fint. Jeg kan ikke se problemet. Andet end den her tur er mega kort. Sådan der. Altså, alt andet lige vil sige, at jeg fik den til at lave penge, den her pakke. Altså. Det er da meget fint. Kan vi så åbne den nu, eller? Åben. Altså, åh, de har bare stået og ventet på, at den kørte. Okay, så den kører nu. Til synligheden har de repareret den her. Jeg har ingen idé om, hvad det der betyder. Åben. Ah, så hvis man går ind og siger edit, og så ikke editer den, eller? Der. Stop. Åben. Og det kan vi så ikke gøre med den her. Men kan vi... kan vi gøre noget andet her ved at fixe? Kan vi fixe den her på en anden måde? Min mekaniske tyre er de altid med. Hypercoaster 1 has broken down. Emergency stop. Nu stopper det. Nu stopper det. Jeg har lige fået den til at virke. Og nu går den i stykker igen. Nu stopper det spil. Altså, hallo. Edit coaster. Dut. Og hvad gjorde vi så? Dut. Test. Test. Jeg ved det ikke. Open. Jeg har ingen... Okay, imponerende. Imponerende spil. Jeg har bundet, vi har 2 måneder tilbage, ved du hvad? Lad os prøve at se, hvad der sker, hvis vi sætter tiden lidt op, fordi... Nu kører den her over igen, ikke? Og det er sådan en moneymaker. Det er sådan lidt en moneymaker. Og den her over, er der nogen, der overhovedet nogen, der prøver den her? Ikke et øje. Vi har 1800 gæster i vores park. Og de er alle sammen herovre. De er hver en herovre. Okay, fuck it. Nu sætter vi bare priserne op på alt her. Kan jeg love dig for. Vi kommer til at lave penge. Bamser, det kommer til at blive dyrt. Hvis du skal en bamse, så kommer du til at hoste op. Det kan jeg godt love for. Det er bamse, yes. Og skal du have en burger? Det bliver også dyrt, det kan jeg godt love for. Det er hypercoaster has broken down, restraint stock open. Ja, det siger ikke noget. Vi sætter bare prisen op på alt nu her. Na. De thirster. Sådan der, det bliver dyrt at komme i Charles Tivoli her. Det kan jeg godt love. Toilet, det skal også koste, ja. Du skal have med $3.05 eller et eller andet, hvis du skal på toilettet. Skal jeg kraftedeme vise jer, hvordan man laver penge i sådan en park her, mand. Er der kø herovre, så skal det koste dobbelte. Hvis der er kø, så skal det koste dobbelte. Okay, det var de ikke interesseret i, eller? Oh no. Eller gik den i stykker? Den gik sikkert i stykker. Okay, jeg tror ikke, de vil betale så meget for den. Jeg sætter prisen lidt ned. Væk. Men også kun lidt. Nej, det skal koste. Hvis de vil prøve ting, så kommer det til at koste. Det er skide på. Den her. Åh, Haunted House. Der er mange, der gerne vil Haunted House.
Der kommer det til at koste. Sådan der. Se, så er der nogen af dem, der går. Men ikke alle sammen. Åh, den går stærkt, når man skruer op fast. Okay, nu er der så ikke et øje, der på den her, eller? Okay, fair nok. Fair nok, jeg hører, hvad I siger. What? Stadigvæk? Den kostede 5,25 før. Vi sætter den 75 cent op, og så er der ikke et øje, der vil prøve den, eller? What? Okay. 3,75, vil de så prøve den? Nu vil de slet ikke prøve den, eller? Nu er de bare sure over, at jeg satte prisen op. Og selvom vi sætter prisen ned nu, så vil de ikke prøve den. Se dig. Kan vi se, hvad du tænker? Åh, vi... Klarede vi den? Jeg kan ikke klarede vi den? Turn this park around. Det gjorde vi sådan set. Men... Jeg er lidt forvirret, dudes. Klarede vi den? Okay, nu skal vi lige load menuen. Det tager også lidt tid. Det tager lidt tid at load menuen også. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men det ser ud som om, vi har klaret den. Vi skal lære på den. Vi fik godt nok kun bronze, men vi klarede den. Vi har løst scenario 1. Bare ved sådan set bare ved at kigge på spillet. Vi har ikke rigtig gjort noget. Jeg synes... Jeg ved ikke, hvad I siger til Rollercoaster Tycoon World nu. Men jeg synes bare, Park Attack og Planet Coaster har så meget mere at byde på. Jeg ved ikke, det virker som om, det slet ikke er klar til at blive spillet nu, Rollercoaster Tycoon World. Og hvis ikke de får gjort noget ved... Jeg ved ikke, jeg er ikke stor. Jeg synes, det er mega grimt. Jeg synes virkelig ikke, det ser godt ud. Jeg ved godt, Park Attack, det er ikke et spil, der ser godt ud heller. Men det har sin egen artstyle, som er pæn i sig selv. Rollercoaster Tycoon World, det ligner noget. Det ligner noget for 10 år siden. Og jeg ved det ikke. Det fungerer ikke for mig. Jeg tror, ærligt talt, at jeg gør det, jeg aldrig plejer at gøre. Jeg plejer ikke at gøre det, men jeg tror, jeg beder Steam om at refundere pengene for det her spil. Det kan man. Det er ikke 46 pund, eller 46 euro værd. Det er ikke i nærheden af at være 46 pund værd. Jeg ved det ikke. Det blev verdens korteste serie, det her. Ej, det gjorde det ikke. Vi har lavet kortere serier før. Men dudes, fortæl mig, hvad I synes i kommentarerne lige nedenunder. Hvis du er stor fan af Rollercoaster Tycoon World, så fortæl mig, hvad det er, jeg gør forkert. Hvad det er, jeg misser. Hvad det er, jeg ikke fanger. Lige nu føler jeg bare slet ikke, det er spilbart. Uanset hvad. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber helt meget, at vi ses i den næste video.